så vil vi gerne sige velkommen til Cowcamp 2013. Vi befinder os i Nørre Hostrup. Og det vi forsøger nu er at få et kamera bakset på hovedet af en ko, så vi kan se økokøerne komme på græs fra ryggen af en ko. Vi prøvede det samme sidste år, og det gik absolut galt. Men i år, der lykkedes det.